jeg ned fra Coco, der har jeg lige fået en sandwich og en pandekage. Det var rigtig godt. Jamen her er lidt om Acapulco. Og det er et fint sted. 4 minutters gang på køfferakke nummer 7. Restaurant, kunstuddelinger, levende musik. Åben 10-2 om hverdagen og 17-2 søndag og lørdag.